mange tak. Tak, tak, tak. Jeg er så godt et menneske. Det er virkelig. Jeg støtter sygeplejerskerne. Gør vi det? Ja! Yeah! Ja! Yeah! Min kone og jeg har faktisk lavet en hyldest til dem derhjemme, helt privat, hvor hun leger sygeplejerske i soveværelset. Det er ikke så frækt, som det lyder. Det er mest bare hende, der kommer ind og siger, vi har ikke flere sengepladser, du skal sove på gangen. Okay, så må jeg. Jeg støtter også pædagogerne. Gør vi det? Ja! Yeah! Fordi jeg elsker at aflevere mit barn i institution. Det er det bedste, jeg ved overhovedet. Højdepunktet i dagen. Altså, jeg er ikke curlingfar, jeg er bowlingfar. Det er bare puff, afsted. Mens normeringer vælter som kejler. Og det er lidt svært nogle gange at snakke om børn som, som komiker. Der var en, der sagde til mig efter et show, sådan, du skal huske, dit barn er jo faktisk kun spændende for dig. Og jeg var sådan, du tager fejl. Han er heller ikke for mig. Jeg har altid sagt, at jeg vil kun have ét barn. Og så fik jeg et, og har selvfølgelig skiftet mening. Jeg hælder mod 0 igen. Nej, min kone ville gerne have 2. Hun synes, det er det perfekte antal, så det gør vi. Hun bliver gravid igen, og så vi... Jeg hader, at kvinder bliver presset til at vise overskud, når de er gravide. Den der sådan, ej, du stråler sådan, Marianne. Du stråler bare, når du er gravid. Du stråler bare sådan. Og hun står som partner ved siden af og tænker, ja, det gør hun, men det er ligesom Tjernobyl. Det er den form for stråling. Folk dør omkring hende, altså, jeg er ved at gro en ekstra arm. Alt er galt. Vi så hos lægen, første scanning, så siger lægen, det er faktisk tvillinger. Satans! Jeg vil have 1, hun vil have 2, nu får vi 3. Hiss! Ingen får det, de gerne vil have. Og det er min skyld, fordi jeg har ligesom sagt, ej, vi skal vente med nummer 2. Så stiger chancen for tvillinger. Eller risikoen, lad os være ærlig. Åbenbart, så hendes æg, det er ligesom dem i Netto. Hvis det er sidste salgsdato, så er det bare 2 for 1. Det er fint. Nej, der er gode ting. Der er gode ting ved tvillinger. Det er ligesom at købe 2 af den samme trøje. Så gør det ikke noget, du hælder kaffe på den ene. Der er noget at tage af. Nej, de er super dejlige. De er blevet født. Det værste er faktisk folks reaktion på tvillinger. Fordi, altså... Munden siger tillykke, men øjnene skriger bare, tak Gud for det ikke er mig. Nej, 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 nej. Altså, selv lægen kunne ikke skjule, han var sådan, ja, den skal man altså lige sluge. Jeg var sådan, ja, det skulle man nok lige have gjort. Ej, folk har dumme spørgsmål, sådan noget, ej, så dobbelt af alting. Nej, vi har det ikke. Livsløst, den er der nede på 12% eller sådan noget. Eller det dummeste spørgsmål, kan I godt se forskel? Ja, selvfølgelig, det kan man jo på alle tvillinger, altid. Den ene har et lille sort overskæg, det er den onde. Og typisk også en monokel. Men jeg har et tip til forældre herinde. Hvis dine børn virkelig skriger og bare ikke vil sove, så kan man lige starte bilen. Og så bare køre væk fra dem, simpelthen. Det er hermed givet videre. Det er jo sjovt. Børn kan jo ikke stoppe med at græde. Men det kan voksne heller ikke. Har du lagt mærke til det? Vi er ikke blevet meget bedre til det. Kan ikke dem, der insisterer på at blive ved med at snakke, selvom de burde stoppe og græde? Jeg kan sagtens føre en samtale stadigvæk, selvom jeg er ked af det. Og sådan... Det er så modbydende, at høre på det der. Det er kæder, du kan lade være. Så hørte jeg radio den anden dag, så gik det op for mig. Det er sådan, ham rapperen Jilly skriver sin sange. Det er den rytme der. Altså, det er sådan... Lad være på, kom og ryk i mig. Det er den... Det er ikke autotune, det er tuderi. Altså... Alt dansk rap de sidste 10 år. Kan ikke mærke min fucking fjæs, fordi jeg er ved at flæbe. Altså, det er... Det eneste, jeg kender, der græder mere end Jilly, det er min ven, som er veganer og aktivist. Og det er jo gode ting at være, det er slet ikke det. Men han græder over alting, altså over klima, over dyr. Jeg har sagt til ham, det er faktisk vandspild. Men jeg kan godt lide at drille ham. Jeg siger sådan nogle ting, sådan, altså Mikkel, hvordan kan man dræbe et uskyldigt dyr? Og jeg er sådan, der er simpelthen så mange måder. Altså, du kan gasse dem, du kan skyde dem, du kan liste op bagved, lige lave en rainbow, sådan der.
Ej, men lille bitte uskyldige dyr, det er faktisk nemmere, hvis det er lille bitte. Så er det bare en træsko. Pff, der er meget fra Jylland, kan jeg godt mærke. Men fordi jeg er så godt et menneske, så vil jeg jo gerne gøre ham glad, så jeg begynder at tage sådan en kødfri time. Og jamen, tak skal jeg have. Jeg tænker også, hvad kan gøre ham glad? Så tænker jeg, hey, dyreven, jeg tager ham med i Københavns Zoologiske Have. Kæmpe fejl. Det må I aldrig gøre. Aldrig gøre. Det var en KZ-lejr for ham. Han gik fuldstændig jilly på mig og sådan, de har så lidt plads. Og jeg sådan, ja, det har de. Men de bor på Frederiksberg. Er du klar over kvadratmeterprisen der? Altså. Jeg havde egentlig overvejet, at jeg ville udnytte det her velgørenhedsshow til at reklamere for mit one-man-show, Rasende, som kommer her til efteråret. Og har billetter på mikkelretscomedy.dk. Men jeg valgte simpelthen at lade være, fordi jeg er så godt et menneske. Tusind tak skal I have.